Kom nu, Dennis, for helvede! Nej, da! For helvede, hvor er du ren, Dennis! Der er sgu ikke nogen, der vil købe dig! Du har ikke i bukse mere end Silkeborg! Jamen, det er jo fordi, jeg ikke har niveau som mere Silkeborg, kan man sige. Så det var meget åbenlyst og lige til højre benet. Nej, men det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Jeg er glad for at være i klubben, og jeg er glad for, at klubben synes, det er en god idé, jeg er. Så klart, så kommer der i hvert fald lidt ro på, angående hvad der skal ske her den nærmeste fremtid.